Hej, Løv! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en pri äh, privat læsning, så skulle lige smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til Løve, Sol, Måne og Ascendant. Og som jeg plejer at sige, vil jeg altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, For nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme ud i det, fordi øh, der sker rigtig meget omkring dig. Det handler øh, øh, altså, jeg fornemmer, at energierne øh, i starten af måneden og måske endda, øh, måske endda tidligere har været ret tunge. Du har gjort dig mange tanker og de her tanker har, øh, har har trukket dig længere længere ned i det her dyb, fordi der, øh, der er et valg du skulle træffe og du har følt dig trængt op i en krog og du har ikke haft lyst til at træffe det her valg. Det her det kan det kan omhandle øh, det kan omhandle både øh, øh, følelsesmæssige relationer, det kan omhandle din arbejde, det kan omhandle jamen, paletten er stor, skulle jeg til at sige. Øhm, men jeg ser i hvert fald bare, at du føler dig trængt op i en krog, og der er nødt til at blive handlet. Der er nødt til at ske en forandring, øhm, fordi du føler dig låst fast, og du føler ikke, at du kommer derhen, hvor du har brug for. Så der er altså også noget med at gå fra det, der ikke fungerer længere, for at give dig noget styrke, for at give dig noget selvtillid, for at give dig noget selvværd. Noget der, altså, noget der, er med til at booste dig med at få plantet benene solidt på jorden. Og vide, okay, nu skal jeg tavlen ren. Hvad gør jeg så? Fordi der er ligesom øh, noget forandring under opsejling. du har fået myndernes S, og myndernes S kommer jo med en, med en, med en ændring, med en forbedring. Det kan være, at du starter på noget kursus, som, øh, som, som, hjælper dig i land med noget arbejde. Måske du har fået noget nyt arbejde. Måske du er blevet forfremmet. Øh, måske øh, har du fået en øh, øh, døn forhøjelse. Øh, hvad hedder det? Mulighederne er mange, men der er, øh, du, der er i hvert fald fokus på at have fokus. Og have det her ørneblik at kunne skille tingene fra, øh, fra sig. Så, øh, så der er altså virkelig øh, forbedring og blomstring på vej, når vi taler om det arbejdsmæssige, eller i hvert fald i forhold til det økonomiske, der, der, er, der, en, øh, der er der en forbedring på vej. Øh, de tunge tanker og de her øh, lidt, lidt øh, heavy metaller, <lød> <og> energier. Øhm, som, du, øh, som du også har, øh, har, har båret rundt på i noget tid nu, der fornemmer jeg altså også ligesom, at at, øh, at, at her i april måned får du sluppet noget af alt det her gamle energi, og får vasket dig rent øh, tankemæssigt. Du får ligesom, nu, nu, nu er det på tide, at, øh, at du kommer videre i konteksten, nu er det på tide, at du siger, sket er sket. Nu, øh, nu, vil jeg, nu vil jeg starte på en frisk. Og, øh, og derfor kan det være meget forskelligt øh, for jer, der sidder derude og ser den her læsning, hvad det er, der skal ændres. Men det er noget fundamentalt. Altså, øh, måske har du været på den samme arbejdsplads i, øh, i 20 år og, øh, øh, og vælger at sige, okay, jeg kan godt være jeg er ved at skide grønne grise, undskyld mit franske, men jeg er nødt til at, øh, at prøve noget andet. Øhm, fordi der ikke er der er ikke udvikling længere, eller øh, du kommer ikke derhen, hvor du ønsker at komme hen. Så, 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 det her med at tage et andet approach, hvis ikke, hvis ikke, hvis du står et sted i dit liv, hvor du føler dig trængt op i en krog, og hvor det er ligegyldigt, hvilken retning du kigger dig, øh, vender dig imod, så sker der ikke noget. Så er du nødt til at tage en beslutning om, at der skal ske noget, noget andet. Øh, men gør dig klart, hvad er, det? hvad er det for et skift, der skal ske. Fordi det handler også rigtig meget om de tanker, du har haft. Altså, øh, at energierne har været lidt tunge, når vi har 10 sfærer, Uh, svær handler om at håndtere det, der er svært her i livet. Det handler om at håndtere vores tanker, vores tankemylder ofte, når det, uh, eller der er ofte tale om tankemylder, når vi har de ti svære. Men det handler altså også om, fordi svær, det kan man, uh, det kan man skære sig på. Det kan man komme, komme til skade på. Og, uh, uh, og du bløder altså lidt lige nu, sådan rent mentalt. Der er, der er altså lidt nogle tunge energier. Så det er lidt forskelligt, øh, hvad der er tale om. Men der er i hvert fald vækst, når vi taler om det arbejdsmæssige og det økonomiske. Der sker der altså en fremgang. Øh, for nogle af jer, der har I simpelthen blevet gjort uret. Det kan være, at, at du er blevet mobbet. At du er blevet drillet eller hånet. Øh, men jeg ser i hvert fald, at der kommer øh, en øh, en klargørelse, af, når vi har Justice-kortet. Justice hjælper os med at bringe retfærdighed til verden igen. Så måske er det, at du er blevet bedt øh, ubegrundet i retten. Eller øh, øh, der er nogle øh, dokumenter, som. Øh, hvad hedder det, som, som, hvor du har brug for en, en sagfører, eller har brug for en advokat til at få, få ordnet noget papirarbejde. Det ser jeg altså også kommer på sin plads her i april måned. Men forandring, det her med at bade i sit eget lys. Du, du fortjener at skinne og shine og vise verden, hvor fantastisk du er. Øhm, og du tager altså kontrollen over dine tanker her i april måned. Måske det allerede er sket, øhm, men øh, jeg ser virkelig, at du slår igennem i den grad her i, øh, i april måned. Så er der fokus på samarbejde. I, der er fokus på at, at komme ud blandt andre mennesker i det hele taget. Social kontakt, og du har i den grad brug for. Og være i kontakt med andre, kan jeg løbe. Øhm, men det handler også rigtig meget om at sætte pris på det, du har. I stedet for altid at skal stile efter noget andet, eller noget nyt, eller noget, der er endnu bedre. Men vær glad for det, du har. Øhm, både, altså, både i forhold til at de genstande, du har i dit liv, men også de mennesker, som er i dit liv. Så har du fået af englekort, der har du fået, du er elsket. Så vid, at du er elsket. Og du fortjener at få, øh, få kærlighed lige så meget som alle andre. Og du fortjener det. Så har du fået kær øh, øh, kortet åbent dit hjerte. Så lurer mig om ikke, øh, hvis du sidder derude og er single. Så er muligheden i den grad for at møde en eventuel partner her i april måned. Men det kræver altså, at du kommer ud af din dør og søger fællesskabet. Så har du fået kortet, Giv give slip på det gamle og brug det. Og give plads til det nye. Igen det her med at stille dig i lyset. Og, øh, og lade dig selv shine og vise verden, hvem du er. Altså... Du er intet mindre end fantastisk, og det skal, det skal være den har lov til at se. Men du skal også ture og stå der. Og så har du fået kortet, du har en ven. Så, øh, så husk at benytte dig af, af de relationer, som du har. Og husk at, øh, at, at trække på de venner, du har og trække på. Og særligt når det handler om en tur i byen. Og så trækker jeg lige en øh, krystal på hvilken krystal, der, der, kan styrke døven her fra april måned 2019. Og, bu, bu. og du har fået en apatit, fremskridt, ikke perfektion. Det passer meget godt på, på oplægget. Du skal ikke bedømme dig selv eller sammenligne dig selv med andre. Fokuser i stedet på, hvor langt du er nået og alt det, du har lært. Appetit, fremskridt og ikke perfektion. Ja, det var hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære Løve. Må du få en helt igennem fantastisk måned? Vi ses i april, nej i maj til en ny læsning. Øhm, kan du have det godt? Hej!